Nej. Klar til det næste herovre. Nå, så kom du herover. Det er godt, Per. Super. Godt, Henrik. Henrik, han er hurtigt. Hop lidt, Henrik. Ja, du skal have støt dine albuer op. Nu rykker du lige så stille bagud med din kropsvinger, og det passer bedre. Ja, du var på en Holmeren, der snakkede. Jeg kan godt forstå, men godt sige. Men jeg tror, du skal arme den anden vej, ja. Ja, det er så det. Men nummer 3. Godt, Sofia. Det skal hænge sådan, så du mærker det. Jeg synes, at de hænger mere i småben, end de går over på den måde. Vi kan godt sætte det på. Her ser vi holdet, der slet ikke har tjek på, hvad det er, de laver. Det er bare mig til. De skulle sejle hele turen, det synes jeg var lidt synd. Der er ikke folk, der sejler. Det er de to. Ja, så er der næsten. Giv da op. Det er duksen, der ordner det fisk. Og I ligger bare en sæd. Vi er sikre på, at det er stålvejer, det her snor. Man kan hive lidt i de der pinde. Så bank de der jernpæle lidt længere ned der. Det er mega irriterende, det her. Jeg er imponeret, hvordan den flamme, den kan slikke omkring snoren, uden egentlig at gøre noget ved den. Den er lige op og kilde. Ja, det er helt ud. Du smelter det, gør den dog ikke. Jeg tager altid et par stykker af dem og imprægnerer med sådan noget. Ja, tak. Øj, sådan der. Nu. Nu sker det. Det er vores en stålvejer. Jeg ved ikke, hvad I har fået, men vi har fået en stålvejer. Hun har kniv. Hvad Søren? Er der stadigvæk nogen her? Nej, det er hele arbejdet, ikke Søren? Nej, det er stadig en stålvejer, vi har. Ja, den er klar. Nu er den der. Nej, det var den ikke. Så. Nu sker det. Ja, kom så. Nu. Nej. Det skal nok komme, det skal nok komme. Men det er fordi, vi har fået en anden slags snor end de andre. Det ved du godt, ikke? Ja, kom så. Jeg finder nye steder fra. Jehova, han duer ikke mere. Nej. Så. Det var da smart. Ja, kom så.
Derovre. Det er simpelthen urimeligt. Godt i den danske båd. Klar. Nej. Det ved den ikke. Så. Kom så. Ja. Ja. Hvor mange point fik vi? Og vi har kun på... I fik så med 20 point. Det var underholdningen for i dag, og så er der jo det der med pointene. Gruppe 5 og gruppe 2, de ligger nok som, skal vi sige, en del førsteplads. Så jeg bare takke mig for jer, Nelly. Det mangler ikke her.